Det er barbarisk at ringe klokken 5 om morgenen. Det er barbarisk at ringe klokken 5 om morgenen. Hans mor var en uhyrlig og barbarisk handling. Hans mor var en uhyrlig og barbarisk handling. Hans uhyrlige opførsel fornærmede alle. Hans uhyrlige opførsel fornærmede alle. Undlad alt, hvad der sandsynligvis kan fornærme folk. Undlad alt, hvad der sandsynligvis kan fornærme folk. Undlad overflødige ord, når du skriver en invitation. Undlad overflødige ord, når du skriver en invitation. Rapporten blev overbelastet af en masse overflødige detaljer. Rapporten blev overbelastet af en masse overflødige detaljer. Overbelast ikke båden, ellers synker den. Overbelast ikke båden, ellers synker den. Et missil ramte skibet og sank det. Et missil ramte skibet og sank det. Den mindste afbøjning af missilet kan medføre en katastrofe. Den mindste afbøjning af missilet kan medføre en katastrofe. Selv nu, 1.000.000 miles fra jorden, ville en lille afbørning gøre hele forskellen. Selv nu, 1.000.000 miles fra jorden, ville en lille afbørning gøre hele forskellen.